Mads Wirt Schmidt, Danmarksmesterskaberne her i Ribe, hvordan ser du frem til det? Jamen, det glæder mig til i dag. Jeg synes, for en gang skyld kommer jeg med god form og stor motivation. Det er et par år siden det her sidste været sket, så jeg glæder mig i dag. Og med vinden, så kan det godt blive et hårdt cykelløb. Ja, vi står her ved Domkirken i Ribe, og det blæser ret meget. Hvilken indflydelse regner du med, det får på løbet? Jamen altså, uanset hvor vinden den kommer fra, om det er sidevind eller modvind, så bliver det et hårdt løb, når det blæser så meget. Og jeg håber på en rigtig hårdt løb, fordi ellers så bliver det svært at gøre en forskel inden for omgangen i Esbjerg, for den er ikke særlig udfordrende. Så jeg håber, der bliver åbnet godt op fra start, og så et godt sidevindsræs. Du kommer jo som en af de få udlandsprofessionelle, som alene har ikke nogen med fra Katusha. Hvordan skal du gribe løbet an? Jamen, jeg bliver nødt til at gamble lidt og tage den lidt med ro og køre afventende. Og så kan det være, der kører en stor gruppe op ad vejen, som holder hjem. Men det er så bare mit uheld. Jeg håber, jeg har heldet med mig, og jeg kan anbringe mig selv i en finale, uden at have brugt alt for mange kræfter i starten. Det er jo ikke mig, der skal gå ud og lægge pres på. Jeg bliver nødt til at læse løbet og se, hvornår det er rigtigt at køre med. Og så må jeg jo håbe på, at jeg rammer rigtigt. Tak skal du have.